Hej folks, og hjertelig velkommen til Reaktion og Anmeldelse, præsenteret af Filmgutten. Mit navn er Kasper. Velkommen til afsnit 90, hvor at I jo har haft medbestemmelse på, hvad jeg skal se. Og her for en noget tid siden, så lagde jeg en afstemning op inde i Hardcore Gyserfans på Facebook, hvor at jeg spurgte jer, hvad for en film I havde lyst til at se mig se og anmelde. Og jeg laver nogle forskellige op. Den ene, som jeg lagde op, det var, I kunne vælge mellem, der folk, man kunne vælge mellem, hvad hedder det, Catsick Blues. Der kunne vælges, man kunne stemme på La Petite Mort. Der kunne stemmes på Entrails of a Beautiful Woman. Der kunne stemmes på Ulvenes Nat, eller The Company of Wolves. Der kunne stemmes på Independent-filmen La Triste. Og så kunne der stemmes på X. X. det var X, der vandt. Det var X, hvor det som flertallet kunne tænke sig at se en reaktion og anmeldelse på. Så det har jeg tænkt mig at gøre, og jeg er spændt på den, fordi jeg har hørt meget om den. Der er mange, der sådan siger, at den er super fed. Så altså, det ligner sådan en film, der sådan lidt deler vandene. Men om det er tilfældet, det har jeg ingen idé om. Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvad det er, jeg skal til at se. Jeg har desværre set et par overskrifter her og der, som jeg ikke håber er noget, der spoiler. Men som jeg har hørt, at man skal vide så lidt om den som overhovedet muligt, inden man går ind til den. Så jeg har med vilje prøvet at holde mig langt væk fra alt, hvad der hedder både anmeldelser og tråde omkring den her film, men I kender godt det der med, at man lige ser en eller anden overskrift, eller lige ser en eller anden billede af filmen, og så et eller andet pikkode, som i en fremhævet kommentar skriver et eller andet, som altid spoiler, ikke? Altså der er altid den der snotskål, som synes det er sjovt at ødelægge alt for alle. Men det ved jeg ikke, om jeg har fået med den her. Jeg skal nok lade være med at selvfølgelig sige, hvad det er. Det kan jeg fortælle, når jeg har set filmen. Men jeg kan sige, at jeg er spændt på at se, om hvilken kategori jeg kommer til at høre. Om jeg kommer til at høre til, om jeg kommer til at høre til ni eller yay. Ni eller yay. Ni eller yay. Om jeg kan lide den eller ej. Men det er der kun en måde at finde ud af på. Og det er, hvis jeg knytter sylten og trykker play. Okay, vi har en betjent der, der kommer ud til sådan et gerningssted ude. Sådan lige i starten her åbnet med, at han kommer ud og ser en masse, der er slået ihjel ind i sådan et farmhouse ude i Texas Chainsaw Massacre-land. Igen spoler vi tilbage lynhurtigt 24 timer tidligere. Der ser vi en pige, der sidder og sniffer. God gang kokain foran et spejl. Hun er sikkert noget artist eller sådan noget. Okay, vi har fået etableret det her filmhold, som er nogle unge mennesker og en sheriff, som er på vej ud for at skyde en pornofilm, lyder det til. Ser det som om, og nu har de fundet det her hus, som også er lige med i åbningssekvensen, hvor man kunne se, at ham sheriffen gik og så på de der døde lig der, ikke? Og sådan, det er jo også 24 timer tidligere end åbningssekvensen. Nu er de kommet til det hus der, og nu banker de på for at se, om der er noget, om der er nogen derinde. Og det er der, for der er lige en, der har sagt, hallo. Åh, creepy, man. Skulle lige en, der stod og lurede ud af vinduet der. Ah. Så er der i hvert fald nogen, der holder øje med dem. Okay, altså der er et eller andet med den familie, der er, som bor i det hus der. Mens de er op, så der er et eller andet. Et eller andet uldent. Altså de der gamle, to gamle mennesker der, meget, meget, meget gamle mennesker, især en kvinde der, hun viser umådelig stor interesse for de andre der. Hun har åbenbart et eller andet dødt sexliv eller sådan noget, og derfor så bliver hun
opstemt at se på de andre, og vil være med de andre, og også... Hvad fanden sker der der? Der hænger han jo meget godt. Jeg er ret vild med stemningen i den her, og det look, den har i de der gamle trælader der, og i det der sådan old tags and country house. Det giver sådan en virkelig en Texas Chainsaw vibe. Den er rigtig fed. Og så sådan sådan bare sygt stemningsfuld, synes jeg. Det er godt håndværk, synes jeg, indtil videre i hvert fald. Ej, hvor er det næste, mand. Der er sgu ikke nogen sin til, at nogen folk lige sover med lyset, sandt. Hun må eddermame bare være desperat og trængende. Efter alle disse år. Ej, mand. Føj. Okay, det var rimelig brutalt, det der. Wow. Fucking backfire. What? What the fuck? Okay, det er ikke lige set. Fedt. Hold op. Det kan stadigvæk, film kan stadig her. Overrask. Eller slasherfilm kan stadigvæk overraske mig, det må jeg sgu nok sige. Yeah, man. Sådan. Okay. I like. Den her var fed. Den kunne jeg... Yeah, man. Sker der, sådan. Wow. Ja, men... Jeg vil ikke lige få taget lyden af en gang. Det var X af Ty West, ham der også lavede, bag filmen, som hvad hedder det, House of the Devil, tror jeg den hed, og så hvad hedder den, og så hvad The Innkeepers, og han har sikkert også lavet nogle andre, men det er de to, jeg sådan lige kender til her. Det var en low budget gyser, men på den helt rigtige måde. Den havde en fantastisk fucking fed stemning, altså virkelig. Det der sådan forladte old country house out in the middle of nowhere. Skal vi se, om kommer der mere? Nej. Old country house out in the middle of nowhere. Altså Texas Chainsaw omgivelser, men det handler om de her om den her gruppe unge, som kommer hen til det her hus, fordi de skal optage en pornofilm, eller optage noget erotisk materiale, og så det her ældre ægtepar, eller meget meget gamle ægtepar, som bor i det her hus, Howard og Pearl, de er sådan meget interesserede i de der unge mennesker, og
og nærmer sig mere og mere ind på dem, og så, ender det hele i et gedigent blodbad her. Der går det meste af en times tid, før vi får første kill, men jeg synes, den er sindssygt god til at bygge stemning, der er sikkert nogen, der vil kede sig, fordi de sådan siger, hold op, den er røvkedelig, der sker jo ikke en skid og sådan noget. Måske ikke så meget på blodsiden før hen imod slutningen, men den opbygger en fucking fed stemning, og den er legit creepy, altså, så er det den, hvor jeg virkelig lod mig rive med af historien. Jeg lod mig rive med af den, simpelthen. Jeg synes ikke, den på noget tidspunkt hverken føltes lang eller kedelig eller noget, så X, jamen, den kan jeg varmt anbefale, hvis du er til, altså hvis du kunne lide film som, nu nævner jeg igen Texas Chainsaw, hvis du kan lide slasher i det hele taget, gjort lidt mere, sådan lidt mere, altså Hollywood low budget, kan man vel godt kalde det, det var sådan lidt en, der var også sådan en lille følelse af wrong turn ind over det, med det der ude i midten af ingenting, altså så wrong turn, Texas Chainsaw, lidt slasher, og en fed film. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se efterfølgeren, og der skulle også komme en træer, så efterfølgeren, den har jeg liggende over i bunken derovre der, så den glæder mig til at se. Og i første omgang, så vil jeg sige, hvis ikke du har set X, så kan du roligt tage og se den, hvis du kan lide stemningsfulde og mørke horror slasher. Kæmpe thumbs up for mig her. Jeg er meget positivt overrasket. Så ja, det er faktisk, hvad jeg havde at sige om den. Jeg synes, den er røvfed. Så ja. Kort og godt. Indtil næste gang. Grys, grin, græd, se en masse møg. Hammerne. Fed film. Og hvilken genre især, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Om det er en komedie, en horror, eller nogen, der har et stort fedt X hen over sig. Så er det bare med at komme i gang. Kære fantastisk, at vi ses igen. Hej.